Her sidst i marts måned er det tiden at give roserne gødning. Man kan godt vente til april, men så kan man komme ud for, at det bliver tørke. Det er ofte meget tørt i april, og så kommer gødningskornene til at ligge oven på jorden, i stedet for at det bliver opløst af regnvandet og kommer ned i rodzonen. Så min anbefaling er at give gødning første gang sidst i marts måned. Og det er så nemt, fordi man tager bare en spiseskefuld, og det her, som er i spiseskeen, skal fordeles ud på et område, der er 30 x 30 cm omkring en rose. Det er vigtigt at få det delt jævnt ud. Man må ikke bare komme skefulden ned omkring roden. Det skal deles ud på området 30 x 30 cm. Nu viser jeg lige hvordan. Så kan man se, hvordan kornene ligger. Og når man har det billede, så kan man bare give resten af roserne på den måde. Så er det meget nemt. Så tager man bare en håndfuld ned fra posen og deler ud på samme måde. Det er den nemmeste måde at give gødning på, og det er den billigste måde. Alle roser kan godt lide organisk gødning også, men det er ikke så nemt at rådgive om, fordi man ved aldrig, hvad der er i en organisk gødning. Den er meget forskellig efter, om det er nedbrudt, eller om det er frisk gødning, eller om hvor længe det har. Nu har vi vist, hvordan vi gøder med den gødning, der hedder NPK 12514. Blåkorn nitrofosca. Det er en gødning, der normalt findes ude i havecentrene, og hvor man ellers handler ind til haven. Men hvis man nu skulle have en, der har næsten samme sammensætning af N og P og K. Her er det jo 12514. Men man kunne tænke sig, at man havde en, der lå meget tæt på med tallene. Så skal man bare være sikker på, at den er klorfri. Så må man gerne bruge den.